det er da mega uncool. Giv os tillid til at gøre det vi kan på vores skole. Vi skulle ikke dog, når vi gør meget mere end du tror. Giv dig lærerne lidt credit, lad os råbe i kor. Om kor i donder ren, ja det vil vi sgu ikke. En ting er sikkert, han fatter ikke en brik. Ved forhandlingsbordet siger mega fucking fej. Han fungerer kun som hellestik i rand lakaj. Antorini siger, at vores skole der blev meget federe, hvis vi bare er aktive og sprætter nogle gider. Alle børnene gik i skole, undtagen Bo og Lars. Deres lærer var lockoutet over herre bevares. Hvis du tror vi bruger vores tid på bare at sidde og drikke karat, er der kun et at sige, du skulle ikke særlig smart. Yeah, lærer, yeah, rapper, yeah, herre nice, yeah, swag som Don Johnson fra Miami Vice. Hvis nu børn skal i skole helt til klokken cirka lort, bliver der ikke meget tid til billede, skole og sport. Hvor blev tiden af til bare at være barn og lave fingerstrik af farmors gamle uldne garn? Nordisk skole var Christines nye fede idé. Det kunne løse det hele, vi kunne vente og se. Men lad nu børnene blomster, bruge fri fantasi. Der er ingen, der kan gro i Bjarnes økonomi.